Hot Fudge Chokolade Pudding Kage. En virkelig lækker, nem, simpel og lidt anderledes chokoladekage, der minder lidt om en kæmpe lava kage, hvor det ligesom er en form for chokoladesauce i bunden, så kommer en fudge-agtig chokoladekage, og til sidst den her svampede chokoladekage på toppen, serveret med vaniljeis. Den er super lækker. Først så får jeg klaret mit tørmix, som er sukker, farin og usødet kakaopulver. Og det er sådan en tørmix, der skal drysses over kagen. Når det er rørt godt sammen, så er det tid til at komme i gang med selve kagedejen. Og der har jeg allerede sukker, mel, usødet kakao, bagepulver og lidt salt, og det skal bare røres godt sammen. Så tilføjer jeg vand, æg og så noget smeltet smør, og så er det ellers bare at få rørt det sammen til en lækker kagedej. Min ovn er allerede sat til 155 grader varm luft. Når kagedejen er rørt godt sammen, så er det ellers bare at få det over i en form. Jeg bruger et lille ovnfast fad, som er rundt, og det er 22 cm. Du kan sagtens bruge en form, der er lidt mindre eller lidt større, men det ændrer selvfølgelig en smule på bagetiden. Så kommer jeg bare alt min kagedej i. Og når den er i, så er det tid til at komme mit tørmix ovenpå, og jeg bruger det hele. Det skal bare fordeles godt ovenpå toppen. Når det er blevet fordelt, så er sidste trin at hælde kogende vand over. Det lyder lidt skørt, men det gør simpelthen, at den her kage får de her tre lag med den her form for chokoladesauce i bunden, så en fudge-agtig chokoladekage, og så det sidste den her svampede chokoladekage på toppen. Men det er altså bare at hælde alt den her kogende vand ud over, og så skal man ikke røre mere ved den. Den skal faktisk slet ikke røres i. Så snart vandet er på, så skal den bare i ovnen. Og der fik min cirka 45 minutter i ovnen, men igen, det kommer ind på, hvordan ens ovn den er. Så jeg vil sige, at tiden det er cirka 40-45 minutter. Bager din ovn meget hårdt, så er det cirka 40 minutter, den skal have. Den er færdig, og den skal stadigvæk have en god wiggle, for den har den her sovs i bunden. Jeg lader den køle i 15 minutter, før jeg serverer den, så den lige kan sætte sig en lille smule. Men her så er det bare at servere den, og den skal serveres med det samme, så den er lun og lækker. Og så topper man altså bare med noget hjemmelavet vaniljeis. Man kan selvfølgelig også bare købe en god vaniljeis. Og så er den altså klar til servering. Jeg håber, at prøve den ad. Det er et stort hit herhjemme.